Hej Anne, hvordan går det så, mens jeg er væk? Men det går super godt. Martin har lige holdt grillaften, så du gik glip af det. Ej, det lyder lækkert. Har du fået nøgler til mit kollegieværelse, så du kan vande planterne? Ja da. Vi ses. Nå, fra folkeskolen. Ej, hvordan går det? Det går fint, det er længe siden. Hvad har du lavet? Jamen, jeg er lige blevet færdig som civilingeniør. Jeg starter job her efter sommerferien. Hvad har du gået og lavet? Jo, jeg har bare sådan, du ved, læst lidt om robotteknologi. Wow, hvor fedt. Hvorhen? I Sønderborg, hvor har du læst? Jeg har læst på DTU i Lyngby. Wow, Ja. spændende. Er det ikke Simon? Ja, Simon. Hey Simon, kom herover. Hej Simon. Ja, Ej, hvordan går det? godt. Jeg har blevet bygningsingeniør Søren, hvor blev du uddannet? på Aalborg Diplomingeniør. Det var rigtig spændende. Wow, hvor fedt. Wow, Virkelig fedt. jeg bliver nødt til at gå nu, altså. Jeg kommer for sent til nu. Okay, vi ses. Hej, hej. Nå, jeg skal videre. Vi ses, Simon. Ja, så ha' en god dag.